Team Rynkeby News er denne gang kommet til Vandel til Go Charity med Team Rynkeby Trekanten. Jamen det vi har gang i her i dag, det er jo et go-kart arrangement til fordel for Børnecancerfonden. Det er anden gang vi kører der af stablen. Og det der er her i dag, det er at vi har blandt andet besøg af Kevin Magnussen, som også er her for at støtte op om Børnecancerfonden. Og så er det jo i samarbejde med Vandel Go-Kart, som jo ligger området til, og karts til, og materiale til. Kevin Magnussen, du har valgt at bruge din søndag her i Vandel. Fortæl hvorfor? Jamen det er for at samle penge ind til Børnecancerfonden. Jeg synes det er vigtigt, jeg synes det er flot, at de stabler et arrangement som det her på benene hvert år, så det vil jeg gerne være med til at støtte. Og et par ord på dine seje teammates. Ja, der er desværre 4 af dem, der er ramt af kræft allerede, men der må man sige, de klarer det sejt og er med til at køre penge ind til alle de andre syge børn også, og det må man sige er rigtig sejt. Louise, du har selv haft kræft? Ja, jeg fik konstateret kræft i 2013, og blev konstateret sygdomsfri i 2014. Jeg synes, det er mega fedt, og jeg elsker virkelig, at Børnecancerfonden de laver sådan nogle arrangementer. Vores venner de er rigtig store, vi er jo som sagt Kevin på holdet, og de kører hele vejen, og vi så kører en masse penge med hen over stregen for alle de folk, der gerne vil komme og hjælpe os støtte. Jamen altså sidste år, der kørte vi 90.000 hjem til Børnecancerfonden, og vores mål er 100 plus, og jeg kan allerede nu røbe, vi er forbi de 100. Jamen det styrker helt vildt sammenhold. Sådan en dag som i dag, hvor stort set hele holdet er samlet herude. 12 af os er med i en kart og ligger og kører, og så er der vel en 20 hjælpere ved siden af, og så er dem, der ikke fik plads på hjælperholdet, fordi det var sådan set booket op, de kom ud for at kigge og støtte op omkring det, og sådan har det faktisk været ved alle vores arrangementer. Nu så jeg jo lige I to. I gav den jo voldsom gas derude. Hvem er bedst af jer to? Det er massen nok på karten. Det bliver nødt til igen. Han vejer jo heller ikke lige så meget, som jeg gør. Og resten, det må vi se på Mudi Hui. Ja.